Vi skal lave differentiationen på arealfunktionen, som hedder store A mx er lige med ax. Først skal vi tegne en graf, hvor vi har punktet A her, B herude, så et punkt, der hedder x. Så har vi så herinde i grafen, det er arealet mx. Vi har f heroppe, som er kontinuel, hvis den er positiv. Vi kan se her, at A, store A, til A, arealet er lige med 0, fordi det er bare her. Og så arealet A til B er lige med M. Så hvad hedder det? Kan vi gå hen, og så kan vi så sige, at AX er lige med FX. Så det vil så sige, at store AX er stamfunktion til FX. Der har vi så en begge, hvad hedder det, A mærke X er stamfunktion til FX. Der har vi så en differential quotient, som formel hedder, som der hedder A til x minus A til x0 over x minus x0 er lige med store A mærke til x, som jo er stamfunktionen til fx. Og det her, det er sætning 1, som vi har. Når vi har sætning 1, så kan vi så vil vi så vise, at differentiel quotienten A x minus A x0 over x minus x0 er lige med fx. Og det er x0, fordi at x går over x0. Skal vi så tegne en ny graf her, hvor vi så har punktet A her igen, punktet B, så har vi så punktet x0 her, og punktet x. Så har vi så det stykke fra x0 til x, som hedder h. Så kan vi så se her, at x er så lige med x 0 plus h, på grund af at så kan vi så omskrive differentiel quotienten, formlen for den hedder a med x0 plus h minus a x0 over x0 plus h minus og x0. Når vi omskriver, nu har vi omskrevet den, og så skal vi så ind til step, hvor det så h'erne, eller x'en, x0 vil gå med hinanden.
til at stå A x0 plus h minus A x0 over h. Og det kan så også skrives som delta A over h. Så den ved, at x er lige med x0 plus h, kan vi så skal vi jo så sætte x0 ind på x's plads efter her. Så skal vi tegne en ny graf. Den skal se specielt, den skal have maksimum og minimum, hvor at B er her, A, så har vi så x0, og så x0 plus h. Så har vi så det her, til hvor det her på. Så kan vi så se, at store A til x0 plus h, der er arealet af det er det her. Altså fra A til x0, kan vi så sige, at det her. Så kan vi også sige, arealet fra store A til x0 er lige med så en gule, som jo så er det her stykke. Ja. Så det sidste areal, vi har, det er store A til, eller det er store A x 0 minus store A x 0 plus h, som vi også kan kalde for delta A, som så er lige med den blå, som er det her stykke. Så når vi ser på, det her, det så beviser, at store A mærke x er lige med f x. Der kan vi så se på, på grafen, at delta A er lige med A x0 minus A x0 plus h. Og så at arealet AX, eller arealet delta A er fra x0 til x0 plus h. Vi kan så lave en arealbetragtning, som
arealbetragtning af maksimum og minimum, som vi kan se på grafen, vi har. Vi har et minimum her. Vi har et maksimum her. Vi kan så se, at arealet er maksimum, med det er fra x a eller x0 plus h. Op til maksimum og ud. Og ud til x0. Så det er. Det er så store M, kan vi kalde det, for maksimum. Minimum, areal for minimum, det er herfra og så hen til x0. Hvor vi kan kalde det her for lille m. Så hvis vi går hen til arealbetragtningen, hvor vi så kan se, at m er mindre end delta a, som er mindre end store m. Så vi så kan se her på tegnen, at lille m er mindre end arealet af delta a. Delta a er grafen, der går her ned hen, hvor m er her, så det er mindre, og store m er større. Så lille m er her. Ud fra den betragtning, så kan vi så når vi så skal finde arealet af det, så skal vi selvfølgelig gange med h, fordi det er højere gange bredden. Og så kan vi dividere det så med h igen. Det vil så sige, at lille m gange h over h er mindre end delta a over h, som er mindre end store m gange h over h. Så skal vi så se her, at h'erne kommer til at gå ud på hinanden ved maksimum og minimum. Og det vil så sige, at vi ender med m er mindre end delta a over h, som er mindre end store m, som er maksimum. Så skal vi så se, at det lille m er lig med fx0, som det store m også er. Og så fordi at delta a er imellem, så må det også gå mod x0. Skal vi så skrive til sidst, at da delta